Jeg var nødt til at nævne, at vi mange gange har fået at vide, at kvinder ikke har humor. Ja. Altså også på forsiderne af nogle fine, glittede magasiner med nogle i øvrigt stand-upere, som sådan har udtalt, at kvinder har ikke humor. Altså, hold da op, det var da lige godt fans. Ja. Altså, det var nok ikke gået i dag. Nej. Men selvom jeg ikke samler på den slags, så er det sgu en af dem, jeg godt kan lide at have i lommen og fedt lidt med. Ja. Fordi det giver sådan en dejlig brændstof til at være det. Pisse rasende stadigvæk. Ja. Og til at blive ved. Til at blive ved også. Og nu kan man sige, nu er Kirsten jo ovenikøbet over 70. Ja. Og jeg bliver jo ved med at plædere for, at vi skal lave, vi skal fandme ud og gøre det igen. Altså, sidst jeg så Victor Borge, der var han 89, ikke? Og der var han stadigvæk flyvende. Jo, men og netop ud også fra den der tese om, at vi er jo ikke døde for fanden, vi er oppe i årene. Jeg ved ikke, hvor mange gamle mennesker, nu, jeg er jo senior, tror du ikke, der er rigtig mange af dem? Og i øvrigt er det dem, der er den købeløsende flåde. Det er dem, der er flest af. Og det er dem, der går ind og ser kultur. Hvorfor fanden skulle vi ikke lave noget for os selv og vores egen? Og så må de yngre i øvrigt gerne komme med. Fordi vi har stadigvæk mange ting, vi gerne vil sige. Ja. Så jeg skal lige have tændt op under lefeltet. Vil vi gerne det? Ja, det gider vi også.